Men der er jo kommet nye lov med, hvor man ikke må ryge, og for eksempel også her på arbejdspladser. Kan du mærke, det sådan det ligesom forandret noget? Nej, det begrænser mig, men det er jeg samtidig være glad nok for. Så det har påvirket dig på en god måde? Ja, det har det. Har det gjort, at du ryger mindre, eller? Ja, det tror jeg. Det har det, men nu er vi inden for et område, hvor vi på vores kontor må man godt lige gå udenfor og ryge og sådan noget. Ja, for det er der andre, man ikke må. Så, men har du så overvejet at stoppe med at ryge, eller? Ja, det har jeg da nogle gange, ja. Har også været stoppet, ja. Okay. Men har det så hjulpet mig også der lidt med, at de som har skærpet de her love? At så du ligesom ryger mindre, og så har du overvejet et rygestop? Ja, jeg har ikke overvejet et rygestop, jeg overvejer selv at stoppe. Nå, okay. Så det var altså bare på den måde, fordi det har jeg gjort før. Yes. Kan du mærke, at det også har sket som forandring for andre end dig selv? At jeg ryger? Nej, altså med at... Men det er det samme, at man er nødt til at gå udenfor, og folk siger, at det er positivt nok, fordi så det hæmmer vores rygning og sådan. Ja, men skal du ikke svare på noget da? Så når det, ja, det er jo ikke, at klokken ringer. Nej, det er også, der står derhen. Ja. Men synes du, der har haft en positiv virkning på ikke-rygerne? At I ligesom at man også skal sætte udenfor og ligesom tage hensyn til dem? Ja, det tror jeg. Men vi eneste, altså... Jo, det har det. Det er jo bare, det siger min logik mig. Ja, okay. Altså, vi er jo meget sådan inden for det pædagogiske verden, så er vi jo meget fagnende. Der er plads til alle. Ja. Tror jeg, så det er det. Tænker du over konsekvenserne ved rygning? Det gør jeg i hvert fald. Men det får mig ikke til at holde op. Okay. Ikke nu. Morgen måske. Tager du billeder af mig? Nej, jeg optager. Og så de kampagner, som er ude på nettet, dem skræmmer dig ikke væk? Nej, men jeg ser dem heller ikke. Altså, jeg går ikke så meget på nettet, så jeg ser dem. Hvis jeg lige må stille dig et spørgsmål her. Hvis en 25-årig kvinde, hun fortsætter med at ryge resten af hendes liv, hvor mange leveår tror du så, hun mister? Jeg ved ikke, 10 år. Det er 5 år, måske. Det ved jeg faktisk ikke. Det er 17 år. 17 år. Jo, der er mange. Ja. Så, det kan være, hun bliver sparet for meget. Det kan vi jo ikke vide. Men ja, det var faktisk en, der havde. Nå, det var fint. Så